Steve Ross der, og velkommen til en Siege video, eller Rainbow Six Siege video, mens der stadig er 6 Invitational på, lige på det her tidspunkt. Og mens der har været 6 Invitational, så har der været 6 Invitational Packs, eller hvad man kalder 2019 Collection Packs. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige der for at være ærlig, jeg har ingen idé. Og som allerede som en Rainbow Six Siege spiller, ikke en professionel selvfølgelig, som en stor fan af Siege, selv bare Siege, så er jeg god. Så kan jeg godt lide at samle på skins, camos, alt muligt mærkelige ting og sager, generelt Siege stuff. Så derfor har jeg besluttet mig for at købe alle de der pakker igen, som jeg har gjort ved de forrige sæsoner, der har været før i tiden, som siden sommer så i hvert fald. Og selvfølgelig, det har været lidt trist, at man skal betale rigtige penge, bare for at få R6 Crit, som er oppe i hjørnet, som man kan se her. Og ja, og selvfølgelig har jeg fået, ja, jeg har råd til det i hvert fald, eftersom jeg har købt til Xbox Live. Jeg havde jeg virkelig Ubisoft. Jeg havde jeg virkelig, because you know what? This is you. Det er with it, men jeg er godt virkelig lidt irriteret over, at man skal betale rigtig penge bare for at købe R6 credits. Jeg er selvfølgelig stadig glad for at spille spillet generelt. Jeg kan også lide de forskellige skins, der er i selve spillet. Ja, de fleste i hvert fald. Den jeg bedst kan lide, det er selvfølgelig Capcan. Det kan godt være, at jeg havde lidt elite-skin til Capcan i hvert fald, selvom jeg sådan har den i hvert fald. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke snakke. Den eneste grund til, at jeg har Capcan elite-skin, selvfølgelig det, jeg har allerede sagt det tonsvis af gange, at jeg er en af de meget få, der har fået så mange dræbte med Capcans traps. Og derfor er jeg blevet kendt som, ja, ikke verdenskendt, men bare generelt sådan bemærket som Capcan Trapmaster nogle få steder. Selv nogle af mine venner, som jeg har spillet med TSL Play med, de har sagt i hvert fald, at jeg er god til sådan noget med Capcan ting og sager. Så hvis de spørger, om de skal bruge en trapper, ja, hvis de siger, at vi skal bruge en trapper som Capcan, så, så spørger de, om jeg kan gøre det i hvert fald. Og det er virkelig taknemmelig for, så... Ja, hvad bliver det her, mon? Det er mor! Og jeg starter allerede med en Legendary. Jeg elsker bare Thatcher. En epic. Jeg ved om, jeg har ikke set særlig meget af de der collection, der er. For værlig. Hvad er forskellen overhovedet? Der er ikke særlig meget forskel, men man kan godt se hans øjne lidt mere og lidt her. Han ligner sådan mere FBI-agent. Selvfølgelig er han også FBI. Men jeg mener sådan noget, det er sådan secretary, tror jeg, man kan... Ja, ikke secret service, tror jeg nok, det er... Ja, noget den stil i hvert fald. Awesome. Jeg kan godt lide, der er så stadig den der Outbreak outfit. Jeg skulle til at sige, hvad jeg vil ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige der, for jeg... En rare. Pulsart. Ja, jeg er kineser, okay? Men jeg ved ikke, hvad der står der, okay? For at være ærlig. Barracks pose. Det burde jeg nok sætte på. Jeg kan godt lide det ved de der farver. Det ligner faktisk lidt af det. Åh, jeg skal lige huske. Peacock, det er det, det hed. Dokkabis contingency. Jeg kan ikke finde at sige det. Det er jo selvfølgelig en SD-kort, kan jeg se i hvert fald. For kan man ikke... Man kan ikke rotere... Okay, man kan kun rotere fra siden. Er der ikke flere legendaries, når jeg tænker over det? Ej, er det virkelig Mirror, det der? Det kan jeg ikke engang se. Ligner hun har skæg i stedet for bare sådan en skæg rundt om hans. Hvor næsen er det ikke? Eller over næsen. En Legendary. Currency Command. Ja, nu ligner han mere en Britte med briller på. Endnu en Legendary. Lala. Yeah! Jeg ved ikke, hvad det var for noget, for ærligt. Ja, det burde jeg nok sætte på i hvert fald. Sick. Sikke på. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde der, men okay. Jeg er stadig 15 tilbage. Jeg er skøn og... Ikke skøn. Jeg skulle tro, at han skulle have et svær eller sådan noget bagpå i hvert fald. Indreja. Barracks stocks. Okay, generelt, så jeg kan godt være ærlig her, men jeg prøver ikke særlig meget dock i det hele taget. Men jeg prøver Rook MP5 i hvert fald. Men P90, det er ikke ligefrem mig i hvert fald, når dens recoil er dens... Swice. Kigger alt for meget. Dens recoil er dårligt. Jeg aner ikke, hvad jeg vil sige. Jeg aner ikke, hvad jeg sagde der. Det var den, jeg havde håbet på at få på en eller anden mærkelig måde eller tidspunkt. Så nu har jeg nogen bart. What is this? Oh yeah. Training grounds. Det ser meget cool ud i hvert fald. Bare min mening. Doc's humanity. Er han så ikke en menneske eller hvad? Field prep. Me like this one. Jamen,
Hvad? Fetches mooring? Hvad? Vent, katten. Okay, det er igen. Nogle gange kan den godt spejle, ja, man kan godt se, hvad der er sådan foran her, i hvert fald, som om den skulle til at vise eller hente et eller andet mærkeligt noget. Ligesom det der med CBR og N. Den viste et eller andet gult i hvert fald, som, eller den spejlvendte til et eller andet gult. Så jeg troede faktisk, at det var et eller andet hint til en ny sæson eller noget lignende. Nu havde det som om det var det samme her med den der medaljen. Regimen. Ja, yeah, du ser meget skinny ud. Er du måske ikke så skinny? Er du blevet tykkere også? En legendary. Awesome. Off duty. Oh, nice. Nå, på Reddit, som jeg havde også læst før, for jeg tror, det er sådan cirka en måned siden, da de her packs kom ud, så hun, den er relateret til Watch Dogs 2, som jeg ikke havde tænkt over i hvert fald. Der er jo noget, der hedder Squelter, eller noget lignende i hvert fald, som jeg også har spillet igen før i tiden, og det har jeg så ikke tænkt over i hvert fald. Det er en lille fact i hvert fald, så jeg havde læst på Reddit, om den er hun. Eller en Reddit poster, en post. Mira's family. Men der er ikke noget som helst. Er det her så hendes familie, eller hvad? Barracks ash. Det er jo sådan noget med... Er det træmetal, eller hvad man... Ja, ikke træmetal, hvad jeg snakker om. Er det sådan træ, eller sådan noget? Jeg kan godt lide det, i hvert fald. Jeg siger det bare. Jeg var bare nysgerrig. In the rare! Der er jo ikke særlig meget forskel nærmest, synes jeg, med de her skins. Det er jo bare et lille snit, og så, jeg ved ikke hvad det... Okay, jeg kan se, der er metal ved, sådan foran med bag på stokken. Jeg mener, det er det, der hedder. Men på stokken, så det er det eneste, der ændrer farve. Ubisoft, for en gang skyld. Please. Ændre mere ved en skin. 1-1-1. Ja, det er, hvad jeg sagde der. Hvad er det her nu? Target practice. Ja. Yeah. Ashes Service. Ah, det er det der. Ja, den har jeg set før i tiden på Reddit. Mærkeligt tidspunkt i hvert fald. Altså, jeg har ikke set så forfærdeligt mange af de her packs ved de andre skins i hvert fald, men det er meget få, jeg har set på Reddit, så vidt jeg husker. Men så det var alt for det, jeg havde med de her 6 Invitational skins. Jeg ved ikke, om jeg burde sætte nogen på, i hvert fald på nogle af de her, jeg har fået i hvert fald. Jeg forstår bare ikke, hvorfor det her hedder Mirror's Family, når der ikke er noget familie. Medmindre det her er din familie, selvfølgelig ikke. Så. Anyway. Jeg håber, folk har nydt den her lille video med Rainbow Six Siege 6 Invitational Packs 2019. Så vil jeg håbe på, at folk sætter pris på at se mine andre videoer, som også kommer i løbende året i hvert fald. Det kommer på et tidspunkt i hvert fald. Jeg ved ikke helt præcis, hvornår i hvert fald. Bare et mærkeligt tidspunkt. Der kommer til at være Let's Play og meget mere andet i hvert fald, som jeg har blevet som er blevet optaget for et år siden og noget i løbet af det her år i hvert fald. Så ja, til sidst vi til en anden gang, ikke? Så, hej!